Denne video indeholder mange bandeord. Hilsen kære animation. Fatman! Kører Batmobil! Fatman! Slå politiet ned! Fatman! Har styr på alt! Fatman! Lavet af kære animation. Fatman, du skal dykke ned i havet og finde en overdådig skat. En gammel sirødskat med diamanter og guld. Held og lykke. Hilsen din chef. Hjælper! Hvor er du? Der er du. Psst. Psst. Hey, vi bruger de der både. Okidoki, loki, smoky, fuck. Her. Danke. Yeah! Er vi der snart? Ja. Når han taler, skal du se din lort. Din lort! Dyk nu bare. Fuck ja! Hvad så, fattig mand? Kast den skat, eller det går dårligt for din hjælper her. Fint, mand, men slip ham så. Det er noget, du tror. Crunch, crunch. Fuck nej, ikke fucking igen. Det var tæt på. Fuck dig. Batman! Spiser pomfritter til morgenmad. Batman! Fejler i IQ-testen. Batman! Han fejler, når han tager støvler på. Bat.